Hej og velkommen til den her video. Det er i dag en Dare Ronny video, og i den anden en, der har jeg Fisse Ronny i studiet. Velkommen til. Hvad så, fuckers? Tak fordi jeg måtte komme. Jamen, det er så lidt der, og I kender ham nok alle sammen fra Ronnys blog, eller nogen af jer kender måske fra Ronnys blog. Hvad går du rundt og laver for tiden? Spiser noget sour cream og onion chips, onanerer, ser lidt tv. Stille og roligt. Okay. Ja, jeg har hængt på Instagram bedt om at komme med nogle challenges til mig. Og ja, der er kommet rigtig mange. Jeg synes lige, den første her, der er lige et spørgsmål. Jeg synes lige, og det er faktisk til dig, Fisse Ronny. Ja, okay. Få lige se med her. Ja. Ja, hej, det er John John her. Jeg skal bare lige høre, hvem der vinder EM. Det er fordi, at du ved, jeg skal lige ud og vinde nogle penge på Otje. Jeg skal have en helt top, når jeg siger til kongen, hvis du forstår sådan en lille en. Og så skal bare lige høre, hvis du er en celebrity, hvem var du så? Danmark er ikke med, har jeg hørt, men så bliver det nok Real Madrid eller Barcelona eller sådan noget. De er fucking syge. Så ja, og hvis du var en celebrity? Hvis jeg var en celeb, mand, altså prøv at den jeg ser allermest op til at se, jeg spejler hver morgen, han hedder motherfucking Fisse Ronny. Men hvis jeg skulle være en helt anden, så ville jeg nok være, jeg ved ikke, Gud eller sådan noget. Jeg håber, at John fik svar på det i hvert fald, så ja, så ind på Instagram her, vi kan lige smække den op på her, på bag på skærmen her. Ja, det er rimelig sygt der. Vi kunne måske tage sådan en Choppy Bunny nu, der godt nok er, og det er By Nova, der skriver Choppy Bunny eller Nutella i håret. Og der vil jeg nok sige, Nutella i håret, det gider jeg ikke rigtigt, men Choppy Bunny, det kan vi godt. Kan du faktisk prøve en Choppy Bunny? Ja. Yeah. Fucking Ronny, Choppy Bunny. Vi tager en triple, og måske lige fjerne chipsen her, så skal vi tage din chips, eller? Jo, må lige støtte på en tur. Ja, tag det. Hvad så? Hvis man gerne vil score til en videoaften og har pigens nummer i forvejen, så skal man bare sige hey bitch, chips! Choppy Bunny. Choppy Bunny. Choppy Ronny. Choppy Bunny. Fuck, man. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Fuck, man. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Smager godt, man. Smager fucking godt. Choppy Bunny. Mumpe damer op ad nu. Op ad nu, kusse kongen på din klub. Mumpe damer op ad nu, kusse kongen på din klub. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Husk at subscribe. Bare lige tryk på den røde knap. Okay. Husk at subscribe. Den næste her, der står slik din albu, og det er Rose The One. Det er svært med jakke på. Og jeg chips på tungen, mand. Fuck, mand. Der er alligevel sådan et stykke. Måske den anden. Nej, det kan man ikke. Ja, og så er der en fra Marius Bjørn Skov, der skriver, at tage til Fanø. Fuck, man, hvor er det? Ja, det er der, man har sygt mange fans. Jeg ved faktisk ikke, hvor Fanø er henne, men vi kan da godt tage til Fanø. Altså, sker der noget særligt på Fanø? Har du scoret mange damer på Fanø? Altså, jeg har aldrig fucking været der. Det er der nu, ikke? Men altså, hvor er hun det shit. Der er en fra Ronja Ture, der skriver her, prank call din mor og sig, at hun skal være mormor. Det må så være farmor, ikke? Men ja. Så kunne du tænke dig måske at ringe til din mor og sige det? Fuck, man. Jeg har ikke snakket med det halvt år. Ringe og sige, at jeg kan ikke gruppe ud? Det tror jeg, Ronja vil blive glad for, ja. Okay. Okay. Fuck, man. Ja, det er Ronny. Ja, hey mor. Ja, hvad er det? Ja, det er Rons. Eller Ronny. Ja. Ja. Okay, prøv at jeg skal fortælle dig noget. Har du tid? 2 sekunder. Jeg skal da fandme skynde dig. Ja, okay. Nå, det er fordi, at du ved godt, at jeg går meget i byen og sådan noget, og kan godt lide at knæppe og sådan noget, ikke? Ja. Prøv at, det gik sgu galt. Der er en eller anden kælling, der har ringet til mig og sagt, at hun er gravid, og jeg skal være far. Så du skal være farmor. Ja, det er typisk dig, de store. Jo, hvad fanden ligger der på, mand? Ah, prøv at, hold kæft, mor. Det var sgu da bare for sjov, mand. Seriøst, mand. Det var overhovedet ikke sjovt. Jeg tror da ikke, altså jeg trækker mig sgu ud, før jeg kommer, mand. Sgu godt ej, mand. Det er overhovedet ikke for sjovt. Det er sikkert. Nå, vi ses, mor. Yes. Hey. Ja, så er der en fra Charlie Sass her, der skriver at spise kanel. Ja. Det kan vi godt prøve. Fuck, man, det er lidt sådan. Det har jeg udfordret i mange gange. Jeg har aldrig været til de her klassiske YouTube-ting her, men det kan vi prøve. Ja.
Så har du prøvet det før, Ryan? Nej, jeg har kun prøvet at gøre det med heroin eller opad. Okay. Jamen, det er da også meget random at lige have lyst til hånden. Ja. Der er en masse her. Så, Gjælleklang, gjælleklang, Ronnys pikkalang. Ja, det var en kanel-challenge. Det var da vældig godt. Fuck, hvor er det klasse. Nå, men jeg tror, vi har lige et spørgsmål her. Se lige med her. Hola, Carlos aquí. Tengo una pregunta sobre mi hermana. Y ella no quiere sexo conmigo. Fuck, man. Seriøst. Åh, oh, det kender man godt, hvis man har en dame i hvert fald. Men altså, jeg har ikke en dame, jeg har fucking 1000. Bror, det er, når de er fucking sure. Der er en ting, jeg vil bare tro. Altså, hvis du er på vej i seng, ikke? Så bare lige lade det med. Bitch! Så laver du bare lige sådan en kvælertag. Okay, kvælertag sådan. Bare sådan hygge for sjov, ikke? Det, det, så, det handler om, at man tager magten, eller? Fuldstændig, altså du skal vise det, der er der fucking ovenpå. Så når du skal i seng der, så laver du bare det, der hedder en rådstale. Det er lidt som sådan en cocktail med sådan nogle sygt mange piller, fordi du kan få sådan nogle lykkepiller. Så bliver hun glad. Så kan du få sådan nogle sovepiller, så begynder du fucking at sove. Så kan du få ekstra sådan nogle morfin ting. Så tager hun sove sygt lang tid. Så kan du bare lægge fuldstændig en muft der i hende, mand. Du kan tømme derinde. 5 gange uden hun siger noget. Okay. Jeg tror det var svar nok for Carlos. Ja, fedt. Jamen der er nogle flere challenges her. Der er jo kommet en masse fra på Instagram. Køb en kanin. Det ved jeg ikke rigtig, hvor køber man en kanin. Hvor køber du typisk dine kæledyr? Har du nogle kæledyr? Det er sådan nogle, jeg finder. Okay, altså, du finder bare eller? Ja. Ja. Altså jeg fandt engang en kat, og jeg så krummerne. Så det er sådan en helt vildt gammel film, børnefilm, hvor de så koger en kat. Åh, ja, det er rigtigt. Ja, det kan jeg faktisk godt huske. Så prøvede jeg bare at stege den, ikke? Det er ikke så smart, men... Vi blev ikke sådan et helt tæt forhold i det. Nej, okay, det kan jeg godt se. Ja, så er der en fra Santa KW, han står fuck, her. Fuck, ja, Santa, det er sgu meget cool, ja. Santa KW, det er mega fedt. Og det står der, så kan vi se, prins siger, prøv 10 gange. Prøv 10 gange. Ja, okay. Så har vi sådan en hver. Ja, jeg kan starte. Ja. Nej tak. Jeg tror bare, vi cutter her. Jeg tror faktisk, det var alle de challenges, som jeg som umiddelbart lige kunne finde interessante. Jeg håber, I nød videoen. Jeg synes også, I skal gå ind og tjekke din kanal ud. Ja. Og bag hugen her har vi faktisk Mathias og Bro. Ja. Vi har lavet en collab over på hans kanal, som jeg synes helt klart, I skal gå ind. Jeg har lagt et link nede i beskrivelsen. Der er også et card op i hjørnet lige her. Op til venstre. Og, eller er det højre? Ej, det er det der. Ja, det er der. Der er en lille sjov rap. Ja, gå og tjek det ud. Jeg rapper de 10 største lande i verden. Så jeg håber, I nåede videoen. Giv den et like, hvis I godt kunne lide den. Og ellers, så ses vi. Hej. Fed video, ikke? Altså husk lige at subscribe på min kanal. Bare klik lige dernede. Altså, og hvis du gerne vil se min sidste video, så skal du bare lige klikke på tv'et, så kan du se min sidste video. Fedt det der, mand. Det er godt, mand. Det synes man, det må jeg sige. Husk nu at subscribe på min kanal. Altså, bare lige klik på den røde knap der.